Frisind. Danmark blev kendt for at være et frisindet folkefærd før nullerne. Det ry skabte vi, da vi som de første indførte homoægteskaber, legaliserede pornoen og gik topløse på stranden. Selvom vi er gået en del mere væk fra det i dag, så har vi dog stadig vores nudiststrande, og vi lader vores børn bade nøgne på de almindelige strande, og lader dem blive i barnevognen uden for caféen, imens vi selv nyder en kop kaffe indenfor. Vi har også lov til at tro på, hvad vi vil, og have den religion, som vi vil have. De friheder er et udtryk for vores frisind. Lighed. Danmark er et af verdens mest lige lande. Det gælder både mellem mænd og kvinder, samt mellem børn og voksne, men også økonomisk. Der er i dag flere kvinder på lederposterne. Børn får lov til at være med til at træffe beslutninger, og uligheden økonomisk er mindre i forhold til andre lande, selvom den dog er steget de seneste år. Men vi er stadig et af verdens mest lige lande, og vi er glade og tilfredse for at bo i et land, hvor der er stor lighed, og hvor man ved, at selv de mest fattige kan klare sig. Vores historie. Danmark har verdens ældste kongehus. Det er vi specielt kendte for. Vi har vores lille gamle kongefamilie, og det får os til at skille os ud fra andre lande. Det viser, at vi er en gammel nation med en historie. Vi har nemlig vores ting og vores historie, som vi er stolte af. For eksempel Jellingestenene, Grundtvig, Tivoli, H.C. Andersen eller Holger Danske, som sidder nede i kælderen på Kronborg Slot og vogter over Danmark. Vikingetiden. Andre lande tænker sikkert på vikinger, når de tænker Danmark, eller i hvert fald Norden. Og det kan være fordi, at vi under vikingetiden var frygtet verden over. Store, barbariske, grådige, rødhårede mænd, der jager guld og kvinder og slaver. Nok de bedste kæmpere i deres tid. Lande som USA og andre vil sikkert sige, at det er en tid, vi skal være stolte af som danskere. Og lige præcis i vikingetiden blev der faktisk også refereret meget til under romantikken i Danmark. Tillid til det offentlige. Danskerne har tillid til hinanden, og specielt det offentlige og regeringen. Vi har tillid til at betale omkring halvdelen af vores indkomst hver måned til regeringen, hvorpå de så åbner en masse muligheder for os, såsom velfærdssamfundet. Vi har tillid til, at de ikke laver korruption eller inflation i landet, og tiltror de partier, vi stemmer på til folketings- eller kommunevalget. At de holder de løfter, de lover i løbet af valgkampen. Danmarks demokrati. I Danmark har vi demokrati. Det gør, at alle stemmer tæller for det samme. Om du er nyindvandrer fra Syrien, eller om du har boet i Danmark hele dit liv. Alle kan mene, hvad de vil, og flertallet vil i sidste ende bestemme. Ytringsfriheden er grunden til, at vi kan demonstrere. I Danmark har vi ytringsfrihed, hvilket betyder, at vi kan sige og mene, hvad vi vil. Og hvis vi holder os på det lovlige og rolige plan, er det en virkelig fed lov at have. Men man skal passe på, at man ikke støder andre. Specielt andre lande, der ikke har ytringsfrihed. Vi må gerne lave satire. Det er derfor, at andre ikke forstår vores humor. De kan ikke se det sjove i at klæde sig ud som dronning Margrethe og ryge en masse cigaretter på scenen. Men danskerne elsker det og griner af det. Vi har en god placering geografisk. Vi ligger rigtig godt i forhold til andre lande, altså også geografisk. Der er ikke store jordskælv her i Danmark, overhovedet ikke store nok til at kunne dræbe. Måske lidt ødelæggelser her og der, men på ingen måde store. Det er det samme som flodbølger. De kan ikke ramme os og ødelægge ligesom de kan i Thailand, hvor de rammer hele tiden og nogle gange dræber rigtig mange mennesker. Vi ligger også rigtig godt i forhold til kulde og varme. Om sommeren er det varmt, og om vinteren er det koldt. Og det bliver aldrig rigtig sådan varmt eller koldt, at man ikke kan holde ud at være der. Vi er også en af de lande, som har 4 årstider. Det er heller ikke alle lande, der har det. Eller jo, alle lande har ligesom 4 årstider, men nogle lande, for eksempel mange af de lande i Afrika, endte det så ikke rigtigt, hvor det bare er varmt hele året rundt. Vores samfund. I dag har vi et super godt og velfungerende samfund. Vi kan nemlig alle få lægehjælp og komme på hospitalet. Det skyldes, at alle betaler skat. Når du betaler skat, så betaler du en vis procentdel af din månedlige løn til statskassen. Det kan være alt fra 45% til 55%. 45% er den normale skat, som de fleste betaler, og 55% er topskat, som tilhører dem, som har en højere indkomst end de fleste. Politiet og beredskabet udgør en stor del af vores tryghed her i samfundet, da de altid er til at få hjælp af. Og et trygt samfund er, hvad vi mener, vi har i Danmark, eller det er der jo delte meninger om. Men en ting er helt sikkert. Vi har et samfund, som altid er parat til at hjælpe. Og det er alt fra lægehjælp, politihjælp og beredskabshjælp. Der vil selvfølgelig altid være noget, man kan sætte en finger på. For eksempel de hjemløse, som får lov at ligge og dø på åben gade, grundet ingen hjælp. Så samfundet kan altid
forbedres og gøre en forskel.